Mikkel Andersen, 2-4 taber I hjemme til Viborg. Hvis du lige skal tale os igennem kampen, og hvorfor det bliver jer, der må forlade kampen som taber i dag. Hvorfor er det så det? Jo, men altså, Viborg kommer med en rigtig god vilje og energi, og men igen, vi må fokusere på den næste opgave, der kommer nu. Det bliver rigtig spændende, den tid, vi går med. Og så får slutter rigtig godt af i det her efterår. Men vilje og energi, Mikkel, hvis Viborg bringer det, hvorfor kommer I så ikke med noget tilsvarende? Jamen, jeg tror, vi prøver så meget, vi kan, men vi skal selvfølgelig ind og vinde så mange dueller og anden bold, som vi overhovedet kan. Men det er klart, at vi må bare kigge ind og så få arbejdet hårdt og så se fremad. Men I bringer vel også et eller andet positivt i kampen trods alt, og I kommer tilbage fra 0-2. Hvad tager I så med til næste kamp? Jo, men det er klart, at vi viser en rigtig god moral at komme tilbage fra 0-2. Og det er et eller andet sted, det vi må fokusere på også til de kommende opgaver. Fordi der er helt sikkert meget mere i den her trup. Næste opgave, den hedder Napoli away. Så der kan man sige en kamp helt uden pres på. Kan det være en fordel for at få en oprejsning igen? Jo, men det er klart, at det er de udfordringer, som jeg snakker om, at i sidste sæson, at vi har de her kampe. Og så er det bare en at glæde sig til den, og så se, hvad vi kan gøre dernede.